Jeg hedder Johan Sondrup Poulsen. Jeg er plan- og sikkerhedschef i Vejdirektoratet. Jeg sidder i en af Vejdirektoratets biler, som vi har over 200 af, og vi er over 800 medarbejdere, som kører i vores biler dagligt. Vejdirektoratet er en virksomhed, hvor sikkerhed ude på vejene er et kerneområde. Vi arbejder jo med mange trafiksikkerhedstiltag og kampagner for at gøre det trygt og sikkert for alle trafikanter. Og derfor er trafiksikkerhed en helt naturlig del af vores dagligdag. Vores trafiksikkerhedspolitik er en del af den samlede sikkerhedspolitik. Trafiksikkerhedspolitikken, den siger noget om, hvordan vi skal agere ude på vejene, hvordan vores adfærd skal være. Sikkerhedspolitikken siger noget om, hvad udstyr der skal være til stede i bilerne, hvad skal vi gøre, når der sker noget, og hvordan skal vi opføre os, når vi går ud af bilen og arbejder ude på vejen. Vi har i Vejdirektoratet oplevet ulykker i arbejdstiden. Vi har haft medarbejdere, der desværre er kommet til skade. Det har også medført, at virksomheden får tabte arbejdsdage og omkostninger til materiel skade. Vejdirektoratets trafiksikkerhedspolitik består i bund og grund af 6 gode råd om adfærd i trafikken. Vi skal overholde hastighedsgrænserne. Vi kører selvfølgelig ikke, når vi er påvirket. Vi bruger sikkerhedssele. Vi kører ikke, når vi er trætte. Vi holder fokus på vejen, det vil sige, at vi taler ikke i mobiltelefon. Og endelig så skal vi vise hensyn til andre trafikanter. Trafikuheld, menneskelige omkostninger har så stor betydning, at jeg kun kan råde andre virksomheder til at lave en trafiksikkerhedspolitik. Det har betydning for virksomhedens økonomi, det har betydning for virksomhedens omdømme, og det har betydning for os alle sammen, fordi samfundet har store omkostninger på trafikulykker.